Tillykke med fødselsdagen, og tillykke med oprykning. Hvordan var det at stoppe i morges? Nej, det var dejligt. Det var en lettelse og en ekstrem glæde, som kulminerede på, på et langt sæson, og et meget stort arbejde, synes jeg, der nu er nået til ende, i hvert fald med første step. Kampen i går, vi var samlet herude, spillere og stab, nogen brød ud i vild jubel, og andre, det var lidt mere afdæmpet. Hvad var det sådan en følelse for dig, der blev fløjtet af, og det var sikret? Jeg var nok mere over det par meter med vild jubel, end jeg var på den mere afdæmpede sted. Jamen, jeg tror, det er jo det, fodbold ikke kan. Det er bare, der er så mange følelser i det. Man giver ekstremt meget af sig selv, når man er i den verden her, og det gør man med glæde, fordi det er en passion og et arbejde, der er kombineret. Så når man så også endelig lykkes med nogle af de ting, man har arbejdet med, og sat op som nogle mål, så er det jo en ekstrem stor tilfredsstillelse at se alle de folk omkring en, der hver eneste dag har lagt et ekstremt stort arbejde i forhold til at nå de mål, og arbejde lidt hårdere og hele tiden kigge efter, hvor kan man optimere de her små ting, for vi kan være konkurrencedygtige med vores konkurrenter, som har nogle andre fordele, end vi har. Så skulle vi finde vores vej, og det synes jeg, både spiller, stab og administration har gjort til UG, og sidde her fire runder før sæsonen slutter, og kan have et smil på læberne og tænke, det kan vi nyde nu her, det skal vi huske at sætte stor pris på. Ja, fire runder før tid, det er jo en relativt suveræn oprykning. Hvor stor en bedrift er det egentlig? Jamen, jeg synes, det er en kæmpe bedrift. Det bliver jeg nødt til at sige. Og, jeg synes, det er en kæmpe bedrift på flere parametre. Jeg synes, alle mennesker i den her coronatid har bare løbet hurtigere. Man har fundet de små steder, man kunne optimere hele tiden for at lave de bedst mulige rammer inden for de meget små rammer, vi har fået tilstillet, synes jeg, i forhold til at kunne præstere godt. Vi har kæmpet med nogle konkurrenter, der har større budgetter, end vi har, og det har gjort, at vi skal finde nogle andre muligheder for at kunne præstere på, og det synes jeg bare, at folk herude har løst på en rigtig, rigtig flot måde. Vi har fra day one lagt os i spidsen og have et mindset, der igennem en hel sæson faktisk kan gå ud over og ikke forsvare den, men hele tiden jagte nogle nye mål i forhold til, hvor vi gerne vil hen. Det er meget, meget imponerende over, og stor cadeau til de folk, der er ude for det. Hvorfor er det også, der lykkes så godt den her sæson? Nogen snakker om, det er den stærkeste første division nogensinde, men ja. Vi har bare ligget os i spidsen fra starten nærmest. Jamen, jeg tror, der er stor cadeau til spillertruppen i, at de har kunne præstere så godt, som de har gjort. De har et miljø, hvor der ikke er nogen, der overholder. Det er en familie, vi har herude, hvor man vil hinanden det bedste, og hvor man også under hinanden den succes, der er, til trods for, at det er en stor ego-verden, vi lever i. Jeg synes, vi har en anførergruppe, der er stærk til at være med til at hjælpe os i forhold til at kunne lede tingene herinde. Jeg synes, vi har lagt en strategi fra klubbens side fra start af, som også gør, at når der kommer uvær, og det gør der altid i fodboldklubber og i erhverv, jamen så har vi også en kurs, vi kan rette ind efter igen. Vi ved, hvor vi gerne vil hen, så der bliver ikke alt for mange svingerner i tingene, og vi bliver heller ikke usikre på tingene. Og så synes jeg, vi har været dygtige til at evaluere på vores præstationer hele tiden. Altså det er dem, der har stået for mål for de ting, vi skulle kunne gøre på, og det er så heldigvis både resultaterne med sig i sidste ende for os, så det er dejligt. Og nu er det første store mål, så indfriet det næste. Nu skal vi spille Superliga. Hvordan ser du på den udfordring? Det bliver også en stor opgave. Jamen det er jo klart. Altså nu har vi overpræsteret for at kunne komme op her. Og der skal jo en endnu større kraftpræstation for os for at kunne blive deroppe. For det bliver en helt anden kaliber, vi skal op imod. Det er topfodboldhold. Det er klubber med meget store rammer, som vi skal op og dyst med. Og det er jo det, vi hele tiden har ønsket. Vi har ønsket at kunne åbne den dør op, hvor vi på et tidspunkt står på en scene og skal spille mod de bedste herhjemme. Det gør vi nu. Så det skal vi nyde, og det skal vi glæde os til. Og så skal vi forberede os bedst muligt på at kunne skabe en Viborg-retning, som gør, at den også er konkurrencedygtig med de konkurrenter, vi skal op og møde nu her. Og det skal vi glæde os til. Vi skal ud og opnå noget. Vi skal ikke undgå noget.